Nu våger jeg mig en lille smule videre til noget, der er en anelse mere indviklet end det, vi tidligere har talt om. Du skal lære to nye begreber at kende, nemlig afledning og affinitet. Du kan jo nok høre, at de to ord godt kan minde en lille smule om hinanden. Faktisk så betyder de to helt forskellige ting, så det er vigtigt, at du ikke blander dem sammen, fordi det er to helt forskellige ting. Men ordene kan minde lidt om hinanden, og hvis man begyndte at læse et musikleksikon sådan fra en ende af, altså det er leksika jo ikke beregnet til, det er opslagsbøger, så de skal bruges til opslag, men altså hvis man nu gjorde det, jamen i og med, at begge to er med A, så imellem de første 100 ord, man stødte på, der ville de to være. Men hvad betyder de her to ord? Jo, afledning, det er faktisk det, du har lært at kende som, at det skift, vi for eksempel har i kanonrock, hvor man går fra en durakkord til parallelmollen. Hvis man skal se på, hvordan ligger grundtonerne i de to akkorder, så ligger de i en afstand, der kaldes en tertsafstand. En lille terts. Hvis vi nu var begyndt med en mollakkord, altså hvis vi for eksempel siger, ligesom i kanonrock med C til A-mol, hvis det nu havde været C-mol, så inden for en C-mols tonalitet, så skulle man faktisk gå ned til den, der lige ligger under A, den der hedder As, den der ligger mellem A og G, og derfor også skal hedde Gis, hvis man kommer fra G og går op til den. Det er så en stor terts, man går ned, men det kaldes så også en afledning. Så altså alt, hvor man går en terts ned, det er en afledning. Og hvorfor er det det? Jo, det har noget at gøre med afledt af. Når noget er afledt af noget. Og det er faktisk det, der sker her, for man får to akkorder, der minder meget om hinanden. Vi har talt om det i forbindelse med det der skift til en parallelmål. Især i forbindelse med kanonrock har vi talt om det. At man laver et skift, hvor man faktisk kun ændrer en tone. Der sker faktisk det samme her fra C-mol til den A-stur. Det er faktisk også kun en ganske lille ændring, man laver. Fordi C'et, som jo er grundtonen her, det findes også i den A-stur. Der er det tertsen. Og hvis vi ser på tertsen i en C-mol, det er et S, og den findes minsanden også i den A-stur. Det er kvinten. Så det eneste, man faktisk ændrer, det er, at C-akkordens kvint, som er et G, bliver altså hævet en halv til et gis. Og det er den eneste forskel, der sker. Så igen har man et skift, selvom det er et helt andet skift. Du kan høre, at det lyder meget anderledes. Altså i forhold til den der. Når man så pludselig får skifter og siger, anderledes. Et sted, du har hørt det, du har ikke prøvet at spille det, men du har hørt det. Det er, når vi har spillet myggen. Fordi så siger vi, Jeg har fanget mig en myg og smeltet fedtet af den. Og hvorfor skal man vide, det hedder en afledning? Hvorfor skal man vide, der er et slægtskab mellem, når man laver det skift fra en durakkord til dens parallelmål? Det er jo ikke det, der sker her. Faktisk, altså, hvis vi var i C-mål, hvad ville så være vores grundfunktioner? Vi ville have en tonika, som var C-mål. Vi ville have en subdominant, som var en F-mål. Og så ville vi endelig have
sandsynligvis ske i dur, medmindre vi er over i noget middelalderagtigt eller noget meget moderne eksperimental musik, hvor det så kunne være en mål, men normalt vil man bruge dur, som så er dominanten. Og hvad hulen er så den der, det der gis for noget? Jo, det er faktisk parallelt duren, fordi at hvis du tager en gismål, eller en as, gisduer, eller asduer, hvad du nu vil kalde den for, altså den, der ligger mellem G og E, og så skal tage den durakkord ned til parallelmålen. Aha, så kommer vi ned til F, så er det F-mål, vi har. Så det vil sige, at når vi er i mål, så er det altså den der as eller gis, eller hvad du vil kalde den for, som er subdominant parallel. Så det her er faktisk skift fra en tonika til en subdominant parallel. Så sådan rent, når vi taler om, hvad er det for nogle funktioner, vi bruger, så er det noget helt andet. Men det skift, vi laver, ved at skifte mellem de to funktioner, det er faktisk det samme skift, og det er det, man kalder en afledning. Og som sagt, er det vigtigt at vide, det hedder sådan? Nej, det er det måske ikke. Men det, der er vigtigt, det er at være klar over, at man kan lave det skift, fordi så kan man lige pludselig bruge det. Så det er ikke bare et eller andet, men når du støder på en eller anden sang, så skal man skifte fra den akkord til den akkord, og så gør man bare det, uden at tænke over det. I det øjeblik, man er bevidst om det og tænker over det, så kan man også bruge det konstruktivt. Og for eksempel lægge det ind, hvis man selv er ved at skrive en sang, og så bruge det som et virkemiddel og sige, okay, der er det der skift der, det vil jeg gerne bruge her. Fordi det har en bestemt virkning, og den virkning kan jeg godt lide, eller den virkning er god til lige præcis det her sted i den her sang. Så det handler egentlig om en bevidstgørelse, det her. Så det vigtige er ikke at vide, det hedder en afledning. Det vigtige er at få en bevidstgørelse omkring det her skift, og hvad det er for en virkning, og hvordan det lyder, og hvad det egentlig er, der sker, når man gør det. For det, man jo kan sige, det er, at alle akkordskift, og så er det sådan set lige meget, hvilken akkord du tager, og hvilken anden en, du skifter over til, det giver en eller anden virkning. Og hvor den virkning, det er den specielle virkning, og som selvfølgelig lige ville være anderledes, hvis du skifter over til en anden akkord. Det har vi været inde på mange gange. Også med de eksempler, vi har haft, det her med at prøve at kunne genkende nogle skift, som jeg jo har lavet nogle forskellige ting til dig, hvor du kan prøve at høre det. Og det handler jo alt sammen om, at et givet skift giver en bestemt virkning. Og jo mere man er bevidst om de forskellige virkninger, hvordan de lyder, altså dels at kunne genkende dem, når man hører sangen, så man altså lynhurtigt kan lure af, hvad det er for nogle skift, der er brugt i den pågældende sang. Og også til, hvis man selv sidder og laver en sang og siger, åh, nu skal der ske et eller andet her, men hvad er det lige, der skal ske her? Hvad er det for en virkning, jeg gerne vil have? Og altså også det at være opmærksom på, at der er nogle virkninger, som måske er mindre heldige, ikke nødvendigvis i sig selv, men i sammenhænget, hvor at man kan sige, okay, det kan godt være, det er et glimrende skift på rette plads og sted i det rigtige nummer, men at gøre det lige her i det her nummer, det vil godt nok være uheldigt. Det vil ikke fungere særlig godt. Og se, alle de ting, det handler om, det handler altså om en bevidstgørelse omkring de virkninger. Og det er derfor, jeg introducerer det her. Det er ikke så meget for, at du skal sidde og lære. Det hedder en afledning, og det er at der er en tertiafstand mellem grundtonen i den akkord, man har, og så grundtonen i den næste akkord, altså den, man skifter til. At i det skift, der er der imellem grundtonerne i de to akkorder, der er der en tertiafstand. Så det vigtige er ikke, at det hedder en afledning. Altså, du kunne lige så godt kalde det spejepølse eller hårshampoo. Altså, det er sådan set ligegyldigt. Det afgørende er at have en bevidsthed omkring den virkning. Thank you.
da du ikke har lært så mange greb endnu, så er der ikke så mange tonarter, hvor du kan lave det andet skift der, hvor man går fra mol til dur. Men du kan faktisk gøre det et par steder. Du kan sige fra E-mol og så til en C-dur. Der har du den. En anden en, som du ret hurtigt kan lære, det er, nu har du lige sådan i forbindelse med, når vi snakkede tredje akkord i mol, lært en D-mol. Din tredje finger, som du altså har på anden strengen tredje bånd, prøv til den tone at bruge fjerde fingeren i stedet for, så du får tredje fingeren fri. Det du så skal bruge den ledige tredje finger til, det er at sætte på tredje strengen tredje bånd. Så du kan skifte mellem, du har jo anden fingeren på andet bånd. Så du kan skifte mellem de to toner. Og kan også lave det fingerspil til, for eksempel. Det er meget enkelt fingerspil, det her. Meget ala det, vi havde i forbindelse med Stand By Me. P.I.M. På tredje, første, anden. Eller prøv, tredje, anden, første. Så altså P på tredje, I på anden, og M på første. Og det du så strengemæssigt siger, det er 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2. Hvor fingrene jo så bliver P, I, M, P, I, M, P, I, P, I, M, P, I, M, P, I, hele tiden. Og så skal du bare have grebet på. Du også den afledning der, hvor det altså så bliver D-mol til B-dur, også bare kaldet B-dur nogle gange. Det er kommer lidt an på, om man kalder H for H eller B. Hvis man kalder H for H, så hedder det faktisk bare B. Hvis man kalder H for B, så hedder det B-B. Det kan være lidt forvirrende, så det er meget godt at beslutte sig for at kalde det en af tingene, så man ikke får alt for meget at rode rundt i og alt for meget at tage fejl af. Men altså, det er i hvert fald to steder, du kan lave den. Men nu vil jeg sådan lige gå tilbage til her, hvor vi sagde den med C og As. Altså C-mol og As-dur. Fordi der er så fra As-duren. Der kan man så faktisk lave den modsatte afledning ned til F-mol. Så der kan man faktisk få begge afledninger lige. Altså det kan man også i de andre tonarter, men altså nu tager jeg bare den her tonart, fordi det her det er lettest og mest overskueligt. Så det er bare derfor. Det kunne man selvfølgelig også gøre i de andre. Altså hvis man sagde E til C, så kan du jo regne ud, at så skulle det næste være A-mol, ikke? Den kan du faktisk lave, ja. Så skulle du have en H der. Det har du ikke lært endnu. Men altså, de tre første af dem kan du lave. Og
hvis du tog den anden der... Ja, det kunne man faktisk godt. Så skulle du bare tage og dække over de tre lyseste strenge. Tag første fingeren og læg hen over, så du dækker dem. Og så skal du bare have noget A eller A7. Så du enten siger... Eller... Så ja, altså, du kan lave skiftet i alle mulige tonarter. Det er sådan set ikke det, der er afgørende. Men nu vil jeg altså godt lige lave den i C-mol her, som jeg altså siger C-mol, A-stur, F-mol, G. Bare for at lige få noget, hvor du kan høre det brugt sammen med nogle andre akkorder og ligesom brugt ind i en struktur til en anden slags nummer. Altså, det er ikke et rigtigt nummer, det her. Det er bare noget, jeg sidder og fundet på her til som eksempel. Det er mit eget lille hjemmestrikket eksempel, og du skal altså ikke begynde at lede efter den inde på YouTube, fordi der er altså ikke nogen, der har lavet det her nummer, og det er ikke noget rigtigt nummer. Men det er bare for, at du kan høre det.
Ja, som sagt, det skift, vi især arbejdede med her, selvfølgelig sammen med andre skift, var altså fra en C-mol til en A-dur. Det kan også lyde sådan her. Men nu flytter vi den, så vi går over i stedet at skifte fra en D-mol til en B-dur. Og som sagt, den kaldes også BB-dur. Det skift kan også lyde sådan her. Og når jeg vil over i den toneart, så er det jo fordi, at det var den, vi havde den lille fingerspilsøvelse til før. Så det vil sige, at her kan du faktisk spille den. Og prøv at tænke i tricket, at som sagt, når du kommer til den tredje akkord, som jo altså så er en G-mol, dæk med første fingeren over de tre lyse strenge. Går du så over til at bruge anden fingeren på tredje strengen, første fingeren på anden strengen. Det kan godt være, at du lige skal øve lidt på det skift for at få det til at sidde. Men så er tricket jo her, at så har du faktisk første og fjerde fingeren fri. Så det vil sige, at dem sætter du bare på til D-mol, så ligger den, så at sige, inde bagved den anden. Så der er jo god tid til at flytte den. Vi prøver lige en gang her ganske langsomt, hvor jeg viser dig det. Og så kan du pause og øve og alt det der. Sådan hele tiden. Bemærk det der trick med, at du har god tid til at flytte den anden finger der, eller tredje finger af det. Altså der, man har god tid til at flytte. Men nu vil jeg egentlig godt have dig til at øve på at gøre det på en lille bitte smule anderledes måde. Hvis du har brugt noget tid på at øve på den, så burde det ikke være noget problem, for det eneste jeg vil have dig til at gøre, det er, at når, der hvor du egentlig begynder forfra, er det så hver anden gang, du kommer rundt. Så i stedet for at begynde forfra, så laver vi lige en lille hale på. Hvorfor vi gør det, kommer jeg tilbage til om lidt. Men når du så går på D-mollen igen, så skift lige en gang tilbage til A. Du skal bare lade den der tredje finger blive liggende der på anden streng, og så skal du jo bare slippe igen med anden og fjerde fingeren, så andet er der ikke i det. At du lige siger. Så begynder den så forfra der. Som sagt, det er kun hver anden gang. Laver vi lige en hale på. Så vi får altså et forløb, der kommer til at sige.
Og hvis du lige får den øvet op, så skulle vi gerne kunne spille den sammen, sådan at vi siger 1, 2, 1, 2, 3, 4. Så den der lille melodi, jeg før sad og spillede i C-mol, den første del af den, som kører hen over den her akkordrække, altså så kommer der jo nogle andre ting, som så kører over nogle andre akkorder, men den første del, som kører over de her akkorder, den vil jeg nu lære dig, altså selvfølgelig i D-mol, så det passer til. Jeg sad jo og spillede den før i C-mol, nu skal vi spille den i D-mol. Måden man gør det på, det er, at du tager din fjerde streng løs tre gange. Så tredje strengen, andet bånd. Den vil jeg godt have, at du tager med anden fingeren. Og så siger du fjerde strengen, tredje bånd med tredje fingeren. Fjerde strengen, andet bånd med anden fingeren. Og så løs. Så altså løs, løs, løs på fjerde strengen, andet bånd på tredje strengen, og så på tilbage på fjerde strengen, 3, 2, løs. Okay, det var det første. Næste bid,
skal du på femte streng første bånd tage den med første fingeren. Så skal du have femte streng tredje bånd, tredje finger. Fjerde streng løs. Og igen femte strengen første bånd. Og så femte strengen løs. Så altså de to første bidder sammen kommer til at sige. Okay, så er vi halvvejs. Det svarer til den første gang, du kører akkordgangen rundt. Så anden gang rundt, så skal den så i stedet for sige. Fjerde strengen løs, denne gang kun to gange. Så skal du have fjerde strengen tredje bånd med tredje fingeren. Tredje strengen andet bånd. Og tredje strengen tredje bånd med fjerde finger. Og fjerde strengen tredje bånd. Og fjerde strengen løs. Så du siger. Du siger, der kommer to i samme bånd. Det er derfor, du godt må bruge fjerde fingeren der på tredje bånd, så du siger. Okay. Så fjerde strengen tredje bånd og tredje strengen løs. Den skal du have to gange. Og fjerde strengen tredje bånd, tredje strengen løs og fjerde strengen andet bånd. Den her tone tager du naturligvis med anden fingeren. Husk det, anden fingeren. Så altså anden del i sammenhæng. Og så er der lige en lille hale på den, hvor du skal sige tredje streng andet bånd. Og i det her tilfælde må du godt bruge tredje fingeren, for du har jo lige haft anden fingeren på fjerde streng andet bånd. Så den finger har du ikke ledig, så derfor bliver du nødt til at bruge tredje fingeren på tredje streng andet bånd. Og den så derefter tredje strengen løs, fjerde strengen andet bånd med anden finger og fjerde strengen løs. Det kommer til at sige. Okay. Og så skal vi lige have sat de to halvdele sammen. Så de kommer altså til at sige. Og her har du så forklaringen på, at vi skulle have de to ekstra takter ind, fordi ellers så skulle man gå direkte over og begynde forfra, så man altså siger. Hvor man skulle gå direkte over, at den sidste tone bliver den samme som den første. Og det kan godt komme til at virke en anelse for jaget. Så det er bedre, at den lige får lov at bare, at den tone får lov at klinge ud, og man har lidt tid, og man kan lige
træk vejret, og du kan sådan lige forberede dig på, okay, nu skal vi i gang en gang til, og nu skal du spille den en gang til. Husk på det med pauseknappen. Stop op og giv dig tid til at få den øvet ordentligt ind. Men når den så er kommet til at sidde, og du kan spille den, så skulle vi jo gerne kunne spille den sammen, og det skulle gerne kunne fungere sammen med det der fingerspils noget. Så lad os prøve det, om det kan komme til at fungere. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Hvis man nu ville gøre endnu mere ud af det her arrangement og lige sætte en ting mere på, så kan man bruge kvinter, ligesom i Stand By Me og Hang On Sloopy og hvad vi ellers har øvet, hvor man gør det. Husk, det er jo altid på den næste streng to bånd længere fremme. Så hvis du altså har for eksempel en grundtone på femte streng femte bånd, så er det altså på fjerde strengen syvende bånd, at kvinten ligger. Så nu nævner jeg altså bare grundtonerne, så kan du godt selv lægge kvinterne på. Så du skal have den der fra femte streng femte bånd,
så 6. streng 6. bånd, og 6. streng 3. bånd, og endelig 6. streng 5. bånd. Og den kommer så 2 gange. Og spil en rytme, der siger 1 og, og, 1 og, og, sådan siger. Så det er 5. bånd, og altså 5. streng 5. bånd og 6. streng 5. bånd. Så den i sin helhed altså kommer til at sige. Sådan kører den hele tiden. Igen, husk at bruge pauseknappen og få det ud over den ind. Men når den så sidder, så skulle vi jo gerne kunne føje det til vores arrangement her af vores lille melodi.
okay, så vil jeg godt have, at vi lige prøver at flytte en gang mere. Sådan at vi transponerer det centrale skift til at være fra E-mol og over til C-dur. Og det kan så også lyde sådan her. Se, du kan jo faktisk de tre af de fire akkorder, man skal bruge for at spille den på den måde. Du kan E-mol og C-dur og E-mol. Så kan du bare ikke håbe. Det er lige meget. Vi gør det nu, at vi spiller den på den måde, at du slår bare an på et slag, så du siger altså E-mol 2, 3, 4, ikke? C-dur 2, 3, 4 og A-mol 2, 3, 4. Og så holder du simpelthen pause på den sidste akkord, så du altså siger noget, der skal sige 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, pause 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, pause, 2, 3, 4. På den måde hele tiden. Så der, hvor du ikke skal spille noget og skal holde pause, så vil jeg til gengæld gerne have, at du hører rigtig, rigtig godt efter, hvordan jeg spiller DH, altså hvordan det lyder, og hvordan det virker i sammenhænget, og hvordan det leder hen til, at vi skal hjem til den E-mol igen. Det har nemlig noget at gøre med det næste, vi skal snakke om, det med affinitet. Så det får vi en overgang til her, så derfor hør rigtig godt efter, hvad der sker der, hvor du holder pause. 1, 2, 3, 4.
håber, du hørte godt efter de fiksfakserier, jeg lavede med hovedet. Fordi det har noget at gøre med det, vi skal hen til nu og snakke om. Med altså nummer to ord her, affinitet. Det har noget at gøre med, at når man ligesom har en eller anden akkord, hvor det ligesom virker naturligt at gå hen derfra. Om tiltrækning. Man taler også om tiltrækning mellem akkorder. Og det er sådan set alt det, vi har talt om. Altså, i forbindelse med det, altså hele den lydfilm med subdominant med omtanke, hvor jeg ligesom advarer lidt imod at ikke tænke sig om, og ikke bruge ørerne, og ikke sige, hov, hvordan lyder det her skift egentlig, men at bare sidde og lade i sådan nærmest bevidstløs døs og lave tilfældige skift. Fordi der er nogle ting, der hænger bedre sammen end andet. Og en hel masse af de ting, vi har snakket om, for eksempel med at sætte en syver på tonikaen ind, inden man går over til subdominanten, at lige, når man er i en eller anden, når man er i mol, at lige gå kort til dur, inden man går over til subdominanten. Alle sådan nogle ting, det har noget med affinitet at gøre. Og det er altså, som sagt, man taler også om tiltrækning mellem akkorder, det at det ligesom leder hen til noget. Og hvor der kan man gøre nogle forskellige ting for at styrke eller øge affiniteten. For eksempel de der tricks der, jeg lige har nævnt. Og man kan sige, jo mere man bygger akkorden op, jo mere man udvider den, altså udover at man får en mere og mere krydret klang, så bliver den ligesom også mere og mere bundet i retning af, at den skal et bestemt sted hen. Hvis vi nu for eksempel tager G og skifter til et C, så prøv at tænke over, at i G-akkorden, der har man tonen H, som ligger lige en halv under C. Det vil sige, at man har en ledetone op til C. Så det er en af de ting, man hører i det. Og hvor man, hvis du tænker sådan her, det jeg gjorde nu, det var, at jeg tog D'et med kvinten i den her akkord. Og så er det jo altså faktisk G, der er kvint til at sige. Men hvad er det så for noget med, når man begynder at lægge et eller andet mere på, at det giver et eller andet? Men hvis vi til simpel tager en G7, så har vi styrket affiniteten. Det er, hvis man bare har et almindeligt G, der kan man jo egentlig gå mange steder, forskellige steder hen. Hvis jeg siger G7, man forventer næsten, at der skal komme noget, der siger. Det har så noget at gøre med, at syvertonen i G, det er et F. Den ligger lige et halvt trin over tersten, eller tersten til C, som jo altså er i. Så man kan sige, at man er både på vej op til C'et og på vej ned til C'et, eller C-akkorden, ikke? Eller at man på en gang både er på vej op til og på vej ned til, så er der også noget andet i det. Der er det i det, at lige præcis H og F, det giver en sådan meget spændt klang, det der hedder en tritonus.
godt høre, der er noget dissonans i den, eller hvis jeg tager den oppe. Jeg kan høre, der er noget spænding i. Spændinger vil gerne opløses. Så det, der altså sker, når jeg siger... Det er også fra den der meget hårde, spændte klang, så kommer jeg over i sådan en helt blød en opløsning her. Så det er også en grund til det, at spændinger vil gerne opløses. Endelig så er der noget med skalaerne. Fordi at tonen F, den er en C-skala. Den er ikke en G-skala, for i en G-skala der er der kryds for F. Så det er altså lige præcis den tone, der afgør forskellen på en G-skala og en C-skala. Det vil sige, at når jeg siger G, så tænker jeg egentlig i en skala, der siger, hvor jeg altså har kryds for F. Så når jeg sætter syveren på, så har jeg ligesom underforstået sænket den tone. Så jeg er allerede i gang med at lave en bevægelse. Og man kan også sige, i og med, at jeg har brugt den tone, som faktisk er forskellen på en G-skala og en C-skala, så er jeg ligesom allerede gået over i C-skalaen. Har ligesom sagt, okay, nu er jeg på vej derover. Så det er altså derfor, og det gælder jo altså, uanset hvad det er for nogen, vi taler om. Så det kunne jo også altså være C med, hvor man sætter BB'et på, når vi skal over til F. For det er det, der er forskellen på en C-skala og en F-skala. I F er der B for H, så når jeg sætter det der BB på, så har jeg ligesom sagt, hvor nu skal jeg over og besøge dem der, hvor der er B for H. Så i hvert fald, når man er i dur, så får man altså den virkning af, at nu er man ligesom allerede gået over i den skala, der hører til den næste akkord. Det er ikke helt det, der sker i mol, når man laver den der med at bruge dur-akkorden, men det er alligevel noget af det samme, fordi man får den der, altså med halvtoner eller kromatiske trin kaldes det også, at hvis du for eksempel har en A-mål, der er tersten, det er jo C, så der er jo et heltone trin op til D. Men så sidset, der ligger ind imellem, det får du jo så mere, når du tager A-dur. Så du får... Så du faktisk skaber dig en ledetone op til D. Så det er altså noget af det samme, der sker. Hvad sker der, hvis man sætter en syver på? Der er også et eller andet, der lyder som om, at det styrker fornemmelsen af, at vi skal derhen. Det kan man måske godt undre sig over, fordi den er jo ikke ledetone til noget. Vi skal jo ingen af de to steder hen, men hvad er det, der gør det der? At det på en eller anden måde gør tiltrækningen stærkere imellem de to akkorder? Altså dels kan man sige, vi det ville jo passe til dur. Det ville den jo lede ned til. Men det er jo ikke det, vi skal nu. Nej, men altså,
Bare fordi der lige er kommet kort, inden du er kort, har vi jo ikke vist orienteringen så meget, eller kommet så meget ud af den, at vi har glemt, at vi er i mål. Så at man ligesom laver det trick der, det er ligesom mere styrke. Okay, det er det, vi plejer at gøre i dur, når vi skal over til subdominanten. Og så virker den ligesom stadig i mål, kan man sige. Derudover så den hele tonen bevægelse ned. Det svarer, svarer faktisk en anden hele tonen bevægelse, der kommer i det skift, nemlig at når man jo altså skal fra E'et i A-akkorden til grundtonen D i den næste akkord. Det er faktisk en oktav for lagt terts, det her. Så på en måde kan man sige, at man lægger en... Det er lidt kunstigt at sige sådan, men på en måde kan man sige, at man lægger en anden stemme på et skift her, eller en overstemme på, om du vil, på en af de andre bevægelser, der foregår i det her kortskift. Så alle de ting, man ligesom gør, det er altså noget, der kan øge affiniteten. Som sagt, altså hvis jeg bare siger G, der kan jeg godt gå andre steder hen end her. Det lyder godt, altså, at gå herhen, men der er også andre steder, jeg kan gå hen. Hvis jeg ligesom siger, så har jeg altså sagt, at jeg vil herhen. Jeg kan styrke den yderligere, hvis jeg bygger den endnu mere op. Hvis jeg for eksempel laver en B9, igen så har det også noget med spændingerne at gøre. Altså det er en meget krødret, meget dissonerende akkord, den her. Så den beder om at blive opløst. Det er den ene ting. Men altså, der er så også det i det, at igen, så får jeg endnu et trin med en halvtonebevægelse, fordi B9-tonen, det er et gis. Så det fører jo så ned til G'et, som jo altså er kvinten i C-akkorden. Og hvis jeg nu har haft en F-akkord lige før, så har jeg jo haft A'et. Så får jeg igen sådan en kromatisk. Så det kan altså bruges til at styrke det, at man får nogle skift, der hænger godt sammen. Dermed så er det faktisk, altså højt opbygget akkorder er også et trick, man kan bruge til at bryde ud af tonearten. Altså allerede bare en syver, der er man sådan set, har man allerede overskrevet tonaliteten i og med, at man bruger en tone, som ikke findes i skalaen. Så der har man allerede overskrevet lidt. Og det vil sige, at hvis man har nogle meget højt opbyggede akkorder, så kan man skabe en affinitet til et eller andet, som faktisk overskrider tonearten. Og altså ligesom bruge det til et trick til at komme ud over den, og at det stadig sådan lyder, som om det hænger sammen. Og man er næsten nødt til det, hvis man skal, altså hvis man skal være meget overskridende, hvis man gerne vil meget langt væk fra et eller andet, man er gået ud fra, altså og lige frem vil modulere over i noget helt andet. Og det er jo også derfor, at jeg taler om det, jeg kalder subdominant med omtanke, som jo altså i virkeligheden omfatter meget andet end subdominanter. Altså helt grundlæggende handler det bare om at have ørerne med, at høre efter, hvad er det, man laver, hvordan lyder det. Og ikke bare sidde i en bevidstløs døs og lave et eller andet tilfældigt.
Altså, det er jo sådan det primære. Men det, man så også kan sige, der kan ske, hvis man laver nogle skift, som overskrider tonearten, og hvor man kommer hen et andet sted, hvor den sådan ligger og vipper mellem flere tonaliteter. Altså, hvis jeg for eksempel... Nu går jeg ud fra C. Går ned til G. Så er jeg den fint nok. Videre ned til F, så har jeg i hvert fald cementeret den her toneart. Så op til en A-mål. Det kan næsten ikke blive mere C-dursagtigt. Men prøv at lægge mærke til, hvad der sker her, når jeg tager den på den her måde i den rækkefølge. Kan du høre, at der kommer en snært af dominantvirkning over den A-mål? Nu er min sanden moduleret over i D-mål, ikke? Fordi der kom noget, så sagde jeg D-mål, så sagde jeg pludselig G-mål. Så sagde jeg C-mål. Nu er jeg pludselig kommet over i mål her. Ah, hvad kunne jeg så sige? Ja, det skal jo helst til F, det er, ikke? Det er A-mål pludselig som en tonika. Det er jo ikke noget mærkeligt. Vi har gået ud fra C oprindeligt, og det er parallelmålen. Men altså, man skal jo ligesom vælge, okay, hvad for en af dem går man ud fra som tonika. Nu har vi, det der sker her, det er, at man får noget underligt midt imellem noget. Så ja, der bliver sådan en 3-4 steder, hvor man sådan er halvvejs hjemme. Og det... Det styrker ikke fornemmelsen af, at der er noget, hvor man er hjemme. Det svækker den faktisk. Altså, det er lidt ligesom, hvis man nu havde 5 huse, og man så boede en måned hver sted, men ville aldrig rigtig komme til at føle, at nogen af stederne var sådan rigtig hjemme. Fordi altså, rigtig hjemme, det er ligesom, at der er et sted, og der er man rigtig hjemme. Og så kan man rende ud til alle mulige andre ting og lave alle mulige ting udenfor. Men når man kommer hjem ligesom, og så ned i sin lænestol, og så, nu er jeg hjemme. Og den kommer til at mangle. Altså, det bliver lidt den der med, når man laver sådan noget her, hvor at der er en masse ting, der sådan får en halvvejs tonika-virkning. Altså, det bliver ligesom det der med, hvis man havde 5 huse, og så boede en måned hver sted. Og så kan det altså tit gå lidt bedre, hvis man bruger nogle udvidede akkorder. Hvis man ellers altså, har det rimeligt med at gøre det. Det er jo også en smagsag. Der er nogle mennesker, der er meget følsomme over for udvidede akkorder. Altså, for i udvidede akkorder... Altså, jo mere krødret akkorden bliver, jo flere dissonanser er der også i den. Og de der meget dissonerende klange, altså det der nogen, de kan slet ikke tage det. Så de kan næsten ikke holde ud at høre på andet end rene træklangen. Men altså, hvis man ellers kan nogenlunde trives med det, så er der nogle fordele ved det. Hvis jeg for eksempel tager en A-mol 7, og så skifter til en D9, og så tager en G, maj 7. De her tre, det er den berømte 2-5-1'er. Faktisk, min tonika er faktisk G. Og hvis jeg nu bare tog og sagde A-mol, D, G. Man kan faktisk godt høre det, at hov, nu er vi kommet hjem der. Det virker fint. Affiniteten er i orden. Men når jeg udvider den, så får jeg nogle flere ting på. Uden at jeg nødvendigvis bliver hjemløs af det. Det her, det er ikke den med de flere huse.
det her, det er måske, at man har et større hus, eller at man har nogle flere ting i sit hjem. Altså selvfølgelig allerede det her skift gør den meget tydelig. Og det har også noget at gøre med, hvad det er for nogle akkorder. Fordi når man begynder med en A-mol, så kunne man jo godt tro, at det var tonikaen. Det er jo tit tonikaen, man begynder med tit, men langt fra altid. Hvis du skal tonartsbestemme et nummer, så skal du ikke kigge på den første akkord. Så skal du kigge på den sidste. Men bortset fra det, at det kunne jo godt være A-mol, så ville man jo sige D-mol. Ingen tvivl der. Men nu lige pludselig siger vi A-mol. D-dur var for noget. En dur subdominant i mol. Der er noget her, der slet ikke går. Så der har vi ligesom sagt, at det er noget andet det her. Vi er et andet sted. Vi skal et andet sted hen. Og derfor bliver altså leder det meget kraftigt frem til, at vi havner på vores tonika, som er G. Men lige meget, hvor meget den ligesom giver i sig selv, så kan man altså styrke det endnu mere med nogle udvidelser. Fordi nu den jeg lavede her, hvor jeg tog en A-mol 7, og så til D9, og en G-maj 7. Så kunne jeg skifte videre til en C-maj 7, hvor jeg noget, der siger, nej, det gør jeg ikke. Hvad sker der her? Jo, udvidelsen fra en almindelig A-mol til en A-mol 7. Det er, at jeg får jer et G til. G, det er faktisk den tone, som er i C-dur, som ikke er i A-mol. Altså det, der normalt ville skille C-dur og A-mol. Det vil sige, på en måde, så spiller jeg altså A-mol og C-dur på en gang. En A-mol 7 og en C6, de består af de samme toner. Så der er altså sådan en skjult C-dur i den her. I en D9, der er sådan en skjult A-mol i. Så det vil altså sige, at det svarer faktisk til vores afledningsskift der. Og akkurat som man, hvis man begynder med A-mol, jo altså kunne tro, at så er det tonikaen. Og så ligesom kan jeg gøre dig opmærksom på, det er det ikke. Altså når man siger C, A-mol, så er vi overbevist om, vi er i C-dur. Så skal vi på en eller anden måde have fortalt folk, at det er vi ikke. Det er så lige præcis det, man gør med den skjulte akkord i akkorden, når man kommer over til G. Fordi at man tager en G-maj 7. En G-maj 7, den rummer en hemmelig H-mol. Og den her hemmelige H-mol, se altså H-mol, det er den, man normalt ikke ville bruge. Normalt ikke, siger jeg. Det er i hvert fald lidt ureglementeret. Det forekommer, men man gør det normalt ikke, når man spiller i C-dur. Det syvende trin er altid problematisk i en durskala. Så det vil man normalt ikke gøre, så. Så lyder det lidt som om, der skal ske noget andet. Så når man skifter til en C-maj 7, se. Den hemmelige akkord her, det er en E-mol. Og det er jo parallelmolen til G. Så det vil sige, der får vi altså ligesom det rigtige skift. Den rigtige afledning. Altså, der er jo ikke noget, der hedder forkerte afledninger, men altså fra tonika til parallelmol, ikke? Altså. Så er det altså
Når man tager de skjulte akkorder, kommer de til at sige. Kan du høre, det lyder tonikaagtigt, når man kommer her. Så på den måde, så ved at man så at sige laver en blanding af noget, der basalt set er. Så får man noget, hvor at ja, nu i stedet for at blive hjemløs, så kommer man faktisk til at være meget, meget hjemme. Man er næsten hjemme hele tiden på en eller anden underlig måde, ikke? Når man så siger. Og så er det bare, hvor man skal hen derfra. Hvor leder den hen? Igen handler det om affinitet, ikke? Altså, hvor vil man gerne hen derfra? Se, den bevægelse, vi har været ude i, vi er gået fra A til D, fra D til G, fra G til C. Det er sådan en fortsat subdominantisk bevægelse, så nu er det ligesom den vej, den har peget, den vej, man gerne vil. Men vi kan ikke komme videre den her vej, fordi subdominanten til C, det er jo F. Og H bliver ikke F i en G-dur-skala. Så derfor skal man ud i at have en meget speciel akkord. Sådan en ting her. Det er en fis halvforminsket. Se, den rummer også en hemmelig akkord. En fis halvforminsket. Den rummer en hemmelig A-mål. Og hvad var det nu, vores forrige hemmelige akkord var? Det var en E-mål. Så vi fortsætter altså den subdominantiske bevægelse. Vi får vores A-mål. Så vi fortsætter faktisk bevægelsen. Fordi at en fis halvforminske kunne man sådan set også kalde en A-mål med fis i bassen. Så på den måde, så fortsætter vi faktisk bevægelsen. Det er så det, der er blevet lagt op til her. Altså, i kraft af vores udbyggede akkorder, har vi fået skabt en affinitet, der ligesom peger i en bestemt retning. Hvor der hele tiden er en tiltrækning mellem akkorderne, så den ene hele tiden leder videre til den næste, og på en naturlig måde, som virker sådan rimelig fornuftig. Så kunne man jo også spørge, jamen hvad så, når vi skal den anden vej? Kan man også gøre et eller andet for at øge tiltrækningen mellem akkorderne der? Det kan man godt. Altså, man skal bare tænke sig rigtigt om, fordi hvis vi nu er i A, så siger vi A7 for at komme til D. Så går det altså ikke at sige D7, fordi så siger vi altså, at vi vil over til G. Og det er ikke det, vi vil. Vi vil tilbage til A. Hvordan kan vi komme det? Altså, man kan sige, skiftet bare i sig selv fungerer jo som regel. Men kan man gøre den endnu tydeligere, så man ligesom meget pointerer, at nu er det der, jeg vil hen? Ja, man kan faktisk gøre nogle forskellige ting her, som styrker den. Man kan for eksempel sige, her kan man gå den modsatte vej, at det vi gjorde, altså når vi var i mål, hvor vi lige tog kort omkring dur, når vi ville til subdominanten. Her kan man gøre det modsatte, kortsætte subdominanten over i mål. Altså ligesom også det eksempel, jeg kom med Crying Time, hvor man jo gør det. Fordi hvad sker der så? Så kommer vi til D. Og så kommer vi tilbage. Så får man netop det kromatiske der, fordi man siger. Så på den måde kan man gøre det.
En anden ting, som er godt til nogle ting, men som man skal være lidt varsom med, fordi det er bestemt ikke alt, det er godt til. Man kan ikke bare sådan bruge det i flæng. Igen gælder det om at tænke sig om og virkelig have ørerne med. Men der er nogle ting, hvor det er godt at gøre. Det er, at når man skal tilbage fra D'et, at så tager man en A-sus. Dels så sker der det, at man skaber en spænding, som man så opløser. Som sagt, spændinger vil gerne opløses. Så når man laver en spænding, så peger man også et sted hen og siger, det vil vi gerne hen. Det er meget tydeligt med sådan en sus-akkord, ikke? Ja, tak. Det vil vi gerne, det her, ikke? Ja, tak. Det var dejligt, ikke? Så er vi hjemme og på plads igen. Udover det, så sker der faktisk det, at man kun ændrer en tone ad gangen. Man får altså noget, der minder om nogle af de andre modeller, vi har set. For eksempel, når man siger C, A, mol, F. Ikke? Altså, hvor vi kun ændrer en tone ad gangen. Og det samme sker faktisk her, at fordi at sus-tonen, det er jo D'et. Så det vil sige, at vi har faktisk kun ændret en tone. Og så det er sådan, man kan sige, at man laver den trinvis om fra at være en D til at blive en A. Ved kun at ændre en tone ad gangen. Og se, det her har jo så også noget at gøre med det, jeg kalder subdominantende omtanke. Fordi der sker jo også det, hvis man har en lang akkordrække, at jo længere man kommer hen i det her nummer, jo mere er linjen ligesom lagt. Jo mere er der ligesom sagt, det er den her vej, vi skal, det er den her vej, vi går. Men så ved at sætte en akkordudvidelse på, eller lige bruge en eller anden sjov lille overgangsakkord, så kan man måske ændre retning, og lige pludselig lige få den til at tage et sving, uden at den falder fra hinanden, men hvor sangen stadig hænger sammen. Fordi det er jo det, det handler om. Altså, det er jo egentlig det, der er kernen i det, jeg mener, når jeg siger subdominant med omtanke, at tingene skal hænge sammen. Altså, hvis man endelig skal bryde alle reglerne, jamen, jeg nær sagt, så gør det konsekvent. Så gør det helt konsekvent. Lad være at lave noget, der er halvvejs efter reglerne, og halvvejs bryder dem. Det er inkonsekvent. Og det falder fra hinanden. Det hænger ikke sammen. Hvis man tager en hel stribe af akkorder med meget svag affinitet, så sker der et eller andet, hvor så accepterer øret ligesom, om okay, det er sådan, den er. Den er skruet lidt sjovt sammen, den sang. Okay, det er så sådan, den er. Men hvis man ligesom begynder sådan meget regelret, og så lige pludselig midt i det hele begynder man at bryde alle reglerne, så sidder man og siger, hvad pokker sker der, og så falder tingene fra hinanden. Hvis man laver noget, hvor man konsekvent går imod reglerne, jamen, så det kan så for eksempel være, at man tager og sætter nogle akkorder sammen, som faktisk har en meget svag affinitet. Men hvis det bare hele tiden har en svag affinitet, så kan man sige, så er der ikke noget, der leder nogen steder hen. Og så har jeg altså skabt et frirum, hvor jeg kan gøre lige, hvad pokker det passer mig. Og så kan det komme til at fungere. Altså, man kan sige, hvis jeg tager... Altså, det er en meget mærkelig akkordsammensætning, den her. Og den er næsten ikke til at toneartsbestemme, altså hvad er det for en toneart, det her? Det er faktisk ikke til at sige, for det er ikke rigtig noget, fordi de passer ikke sammen, de her akkorder. Men netop fordi de slet ikke passer sammen, så kan det komme til at fungere, fordi så kan jeg ligesom sige, jamen okay, det er sådan, det her nummer skal være, og det er sådan, jeg vil have den. Og så kan man så ovenikøbet diskutere om den her række her, om de er helt uden affinitet. Det er de faktisk ikke.
For det første skift, for eksempel, jeg laver, det er fra sin til et fis. Og ligesom vi har snakket om før, jamen, der er faktisk nøjagtigt det samme som i de ting, vi har talt om, hvor der faktisk sker, at den ligesom kommer begge veje derhen, fordi G'et, kvinden i C-akkorden, jamen, hvis man sænker en halv, så kommer man ned til fiset. Grundtonen C, hæver man den en halv, så kommer man op til sisset, så... Så der er sådan en slags ikke funktionsharmonisk affinitet i det. Altså, hvor det faktisk altså godt kan bruges til at lede den vej, men det kan så bare ikke defineres så, inden for en toneart. Og det er det, der er problemet med den. Men altså, det er jo så også en måde at skrue tingene sammen på. Som sagt, det man skal være rigtig, rigtig forsigtig med, det er at ikke blive inkonsekvent, fordi det holder ikke. Altså, hvis man sådan midt i en eller anden pænt funktionsharmonisk sang, der sådan nydeligt holder sig til reglerne, og så man sådan midt i det hele pludselig begynder at sige... Så vil folk sige, hov, der er et eller andet galt, der er noget, der er forkert. Men hvis det bare sådan sangen er, så behøver det ikke at være forkert. Og jeg vil egentlig godt præsentere dig for noget, jeg lavede på et tidspunkt. Og det var noget, jeg lavede på et tidspunkt sådan helt bevidst for at prøve at bryde nogle regler. Og det eksperiment, jeg havde kørt i den periode, hvor jeg så lavede en række numre, hvor jeg brød alle de regler, jeg overhovedet kunne komme i tanke om at bryde. Ja, det kom der en masse grumme misfostre ud af, men der kom altså også lige nogle enkelte ting, der faktisk fungerede ud af det. Og det her, det er to ganske korte, små numre. Og egentlig så er jeg ret overrasket over, at de overhovedet hænger sammen, for det burde de faktisk ikke gøre. Men det gør de sådan rimeligt. Altså, det er jo ikke, at det er fantastisk eller noget, men altså, i betragtning af, hvor ureglementeret de er, så er jeg egentlig lidt overrasket over, at de sådan, jamen, altså, at de fungerer sådan okay, rimeligt. Og det er egentlig lidt mærkeligt, at de gør det, fordi det burde de faktisk ikke gøre. At de overhovedet på nogen måde hænger sammen og ligner noget, man kunne forsvare og kalde en sang. Det forstår jeg faktisk ikke. For det burde de egentlig ikke gøre. Altså, det der egentlig også er sådan ret sjovt ved det, det er, at de lyder ikke specielt mærkeligt. De lyder egentlig sådan rimelig jævnt og lige ud af landevejen, og det er ikke sådan, man tænker over, at de sådan er mærkelige. Man kan godt høre noget musik, hvor man tænker, okay, det er godt nok specielt det der. Og sådan er det overhovedet ikke. Altså, de virker sådan rimelig tilforladelige. Og som sagt, faktisk forstår jeg ikke, at de ikke fuldstændig falder fra hinanden, og er sådan fuldstændig hverken hoved eller hale i noget som helst. At de trods alt sådan rimeligt noget, der ligner at fungere, det er faktisk lidt mærkeligt. Men altså, der kan man bare se, at hvis man åbenbart bare er konsekvent nok med sine regelbrud, så kan regelbruddet ligesom begynde at skabe sine egne regler. Og hvor det kan... Altså, måske fungerer lige så godt som noget, der ligesom følger de gængse regler. Ja, nu kan du jo selv vurdere. Her er de to små sange, jeg talte om. De lyder sådan her. Darkness
dances around her and the day seems out of sight. She's crying in the middle of the night. Of the night. She's crying in the middle of the night. Of the night. Ginny's afraid to lose her mind. Madness will grab her from behind. Mix our thoughts with the real life and fears for imaginary knives. She really can't explain it, but she knows it isn't right. Just feeling bad while waiting for the light. The darkness is around her and the day seems out of sight. She's crying in the middle of the night. Of the night. She's crying in the middle of the night. Of the night. Mommy says monsters don't exist. They just give fairy tales a twist. But it's not like Mommy assumed when Daddy walked into Laura's room. She really can't explain it, but she knows it isn't right. Just feeling bad while waiting for the light. The darkness is around her and the day seems out of sight. She's crying in the middle of the night. Of the night. She's crying in the middle of the night. Of the night. Someone's knocking at my door. What I do and where I go. Someone watching and they know. Paranoia. I don't know why they won't leave me alone. I must have stumbled on some secret. There's nowhere I can be on my own. Even on the toilet, it's feeling very awkward. Stumbled on some secret. There's nowhere I can be on my own. Even on the toilet, it's feeling very awkward. Soon they gonna take me in, call me traitor to my land. Ja, det lyder jo egentlig ikke specielt mærkeligt. Altså et af de tricks, jeg har brugt, det er nogle af de steder, hvor der er en svag affinitet mellem akkorderne, at så har jeg brugt nogle små melodiske figurer. Og det er nemlig også noget af det, man kan bruge. Altså, og i det hele taget altså meget med melodilinjerne i begge sange, altså er brugt ligesom det trick, at få dem til at pege i en retning, fordi altså, hvis ligesom melodien siger, jeg vil herhen, jamen så er det også ligesom okay at gå derhen, selvom det er et regelbrud. Det leder en lille smule tilbage til det, vi egentlig havde der i forhold til den der øvelse der med. Fordi, altså nu kan man sige, selvfølgelig, altså når hvis man siger H7, jamen så leder vi hen mod en E-akkord. Og da vi er begyndt med en E-mol, så er det ligesom givet, jamen okay. Så kommer vi til noget hjem, til noget tonika. Det giver næsten sig selv. Men det man kan sige, det er jo, at der har jo lige været det der med C.
og A-mol. Så kunne det være, at vi var i sådan en tonalitet? Altså, det man ligesom skal slå fast nu, det er, det er ikke der, vi er. Fordi altså, det er faktisk, der hovedet kommer, det er der, at det bliver slået helt fast, at tonarten bliver slået endegyldigt fast. For i det første stykke er den faktisk svævende. For man kunne se sådan set godt begynde et nummer, der var i CC-dur, begynde på en E-mol, og så bare sådan bevæge sig et eller andet sted hen, så man til sidst lander på C'et. Det kan man godt. Så der er ikke noget endegyldigt bevis her, at man har sagt. Det kunne sagtens være noget C-A-mols noget, det her. Så nu skal vi have det slået helt fast, og det er det, H'et gør. Okay, så ved vi, hvor vi er. Så det vil sige, det er en endegyldig, det er her, det ligesom er slået fast, hvad tonearten er. Okay. Så i og med, jeg laver den der lille ting der. Så får jeg sådan næsten en lille melodi, ikke, der siger. Som sådan egentlig leder ret logisk ned til i'et, som jo er grundtonen i, det er klart. Der bliver ledet ret logisk hen til grundtonen. Og så se den næst sidste tone i det her lille løb. Den sidste tone, inden jeg havner på grundtonen. Det er et fis. Og nu skal du huske, vi taler E-mol. E-mol, parallelmol til G-dur, det vil sige, de bruger samme skala. Og hvad er det nu, der adskiller en G-skala fra en C-skala? Jo, G har kryds for F. Det vil sige, at den sidste tone, inden jeg havner på grundtonen, den næstsidste tone i det her lille løb, det er lige præcis den tone, der siger, dette er ikke C-dur. Og dermed er tonaliteten slået endegyldigt fast. Og det er også nogle tricks, man kan bruge. Altså nu er der jo på ingen måde svag af finitet mellem en H7 og en E-mol. Tværtimod, altså der er en meget stærk affinitet, men det er altså et trick, man vil kunne bruge i nogle sammenhænge, hvor hvis der er to akkorder, som faktisk altså ikke er, hvor der ikke er en specielt stærk tiltrækning imellem dem, at så kan man altså lave et eller andet lille løb, der ligesom skaber noget sammenhæng, for det til at hænge sammen det her, og giver en fornemmelse af forbindelse. Så sådan er der så meget. Men altså, det var lidt om affinitet her, det kunne der siges meget, meget mere om. Men jeg vil ikke sige så meget om det nu. Det her, det var bare sådan en introduktion, en lille snaps, en smagsprøve på, hvad søren affinitet er for noget. Og det har du så lige fået en første grundlæggende introduktion til nu.